Stort set alle patienter og borgere i et behandlingsforløb bliver tilbudt behandling med et eller flere lægemidler. Derfor er lægemiddelhåndtering også meget vigtig for mange forskellige faggrupper i sundhedsvæsenet, og sikkert også for dig, der ser med her. Håndtering er ikke et ord, vi bruger så meget, men det dækker over, at du som ansat i sundhedsvæsenet skal være i stand til at løse opgaver med lægemidler på en professionel og systematisk måde. Det er vigtigt af mange grunde. Det handler jo om liv og død og patienternes og borgernes velbefindende. Men man kan også sige, at det er vigtigt for patientsikkerheden. Altså, at håndteringen af lægemidler foregår på en forsvarlig måde, og at der udvises omhu og samvittighedsfuldhed. Så den rigtige patient får det rigtige lægemiddel i den rigtige dosis, på det rigtige tidspunkt og på den rigtige måde. Rigtigt er nøgleordet her, kan du nok høre. Og det er altså uanset, hvor håndteringen af lægemidler foregår. Om det er på et sygehus, på et plejehjem, i borgerens eget hjem, på et bosted eller andre steder, hvor patienter og borgere er i behandling med lægemidler eller medicin, som vi jo også siger. I den her introduktionsvideo vil jeg give et overblik over de vigtigste begreber om lægemiddelhåndtering og de opgaver, det hænger sammen med. Du kommer til at høre om de her begreber. Lægemiddel, lægemiddelhåndtering og medicineringsprocessen, hvor der indgår ordination, dispensering, administration og observation. Som du kan se, skal vi vidt omkring, og jeg lægger ud med at forklare helt grundlæggende, hvad et lægemiddel egentlig er. Hvad vi forstår ved lægemiddelhåndtering, og hvad medicineringsprocessen er. Så ved vi, hvad det er, vi taler om, når vi behandler patienter og borgere med et lægemiddel. Hvad er et lægemiddel? Altså, hvad kendetegner alle de forskellige lægemidler, vi bruger i sundhedsvæsenet? I lægemiddelloven står, et lægemiddel er et egnet middel til behandling eller forebyggelse af sygdomme. Det lyder jo simpelt, men lad mig alligevel udfolde det lidt mere. Og nu jeg løber eksemplerne igennem, så bliver det formentlig tydeligt, at begrebet lægemiddel dækker over mange forskellige præparater, og at de alle har behandling og forebyggelse til fælles.